ja. Ja. Noob. Bøsse! Nej. Hvad har jeg Am, nu? du faber for vildt. Nej, Har jeg det er sgu- Har jeg nu, vi skal til at mobbe Am for vildt? Nej, det kan ikke betale sig at mobbe ham vildt. Du kan lige komme mobbe ham tamt. Fordi Am, han er ikke vild, han er tam. Michelle er lidt sur. Hvad? Michelle er lidt sur. Øllemis. Ved du hvad? Jeg bliver mis. Ja, jeg bliver mis. Ja, det er hyggeligt, Hyggeligt. synes jeg. Jamen, jeg ved godt, du er hyggelig. Hyggeligt, hvad siger du? Det er begge, eller hvad? Men i de tilfælde af Am, der er det med u foran. Det er begge, eller hvad siger I? Hvad nu? Nej, jeg tror ikke, du er væk. Jeg er lige her. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Kan I høre mig, eller hvad? Martin. Ja? Du onanerer for mig.